Ulla store bokseklub. Han har bokset 5 kampe. Så giv en hånd til Joey Lee Schirmer. Og bokseren i det røde hjørne bokser ud af bokseklubben Rollo. Han har bokset 1 kamp, så publikum giver et stort bifald til Noah Larsen. Og i ringen giver en hånd til kampleder Henrik Andersen. Første kamp. Ja, spær ham vejen. Ja, flot, Nord. Ja, så flere slag, når du sætter på. Og slå! Ja. Flot, Nord. Og slå! Ja, flot. Og fast igen. Ja, flot. Og slå! Hvem om den høje antal? Er der en køn? Han efter først. Hvad med ham den anden? Og så skal der ske noget. Ja, flot. Og slå! Slå! Du skal vinde. Mene vinde. Halv minut. Og slå! Det gør det. Og fast igen.